God aften og velkommen. Ej, hvor mange kan I høre mig? Fedt nok. Skal vi tage den her? Nej, jeg prøver lige. Ikke jo. Så jeg prøver den her først. Nu kan I godt høre mig. Yeah. Velkommen til Aarhus Kunstbygning. Jeg tror, der er plads til 120, men jeg tror, vi er lidt flere. Det er dejligt. Ja, vi plejer altid at starte Pecha Kucha med lige at spørge, om der er nogen nye til stede. Har I, er der nogen af jer, der ikke har været her før? Til Pecha Kucha, tænker jeg på. Der er mange. Er der nogen, der ikke har været herinde før? Det er det samme til. Det er det samme. Nå. Men det er også rigtig fint, fordi at vores kunstbygning er faktisk en fantastisk bygning, og til jer, der ikke har været nede og kigge i underetagen, skal gøre i pausen, for der er et kæmpe stort rum, som jeg faktisk ikke vidste fandtes, og jeg har boet her i 9 år, så det er også for lovligt. Men vi er blevet inviteret her i aften. Pecha Kucha er jo sådan en aften, vi holder 4 gange om året i Aarhus. Og det her det bliver så sommerens afsluttende Pecha Kucha, så vender vi tilbage til efteråret. Vi har 9 deltagere klar, og så har vi en 10. deltager, det er sådan set os alle sammen. Og det er det, vi gerne lige vil starte lidt med at sige noget om, fordi her på Aarhus Kunstbygning, der er der 2 udstillinger. Og den ene hedder, jeg skaber, ergo er jeg, som tager udgangspunkt i ego. Og som I kan se hernede op på skærmen, så vil vi gerne have en lille fortælling fra jer. Og jeg tror måske, at vi tager næste slide. Det her er årets tema i 2012, her er vores kunstbygning. Og eksempel på, hvordan man ikke laver et PowerPoint-slide. Ja. Men her er der sat parentes om dogmer, påfærdighed og berøringsangst, og gør plads til, at kunstnerne på hver deres måde kan vise tåkrummende, selvudleverende, avantgardistiske dannelsesrejser, terapeutiske selvbekendelser og kropsnær intimitet. Og nu er I også kunstnere, så vi kunne også rigtig godt tænke os at få sendt en sms til Lisa, eller hvis jeg er lidt mere analog, så kan du skrive en historie, fordi så bliver det 10. oplæg, 20 historier fra jer, så det bliver lidt kedeligt, hvis der ikke er nogen, der gør noget. Så det må I rigtig gerne gøre. Der kommer at telefonnummer hernede, så I kan lige allerede nu skrive det ned, og så prøv lige at sidde og tænke lidt over en eller anden sjov historie, hvor kan tænke jer at dele, det er selvfølgelig anonymt. 22 44 64 12. Ja. Nå, tilbage til Pecha Kucha. Pecha Kucha er en inspirationsform, som startede i Tokyo 2003, hvor der var nogle danske arkitekter, som syntes, at de manglede et sted for arkitekter, der kunne eller en form at fortælle om hinandens projekter på, som var sådan lidt mere skærende ind til benet af, hvad projektet går ud på. Og derfor der lavede de så Pecha Kucha, som så nu er blevet sådan en meget mere tværfaglig størrelse. Og på den måde passer Pecha Kucha ret godt ind i ego-sammenhængen, fordi Pecha Kucha-oplæg er altid en, der kan noget, eller vil noget, eller gør noget. Og det har vi også fundet nogle oplægsholdere til i aften. Nå, nu vil jeg lige kort sige noget om Aarhus Kunstbygning, fordi hvis I fx gerne må medbringe jeres egen mad, det kan I gøre, og så kan I spise det ude i haven, og købe billig vin og sådan noget. Det er faktisk ret, ret fint tilbud. Der er også internet. Og kan I huske dengang, at der var en opera, der blev bygget herude i forbindelse med en festival? Ja. Så der sker ting og sager her, og så er det bare utroligt skørt, at der er så mange, der ikke kender det. Nå. Nok om det.